hjertelig velkommen, nu skal lige så rigtigt sådan her, til endnu et afsnit med Viborg FF. Vi har siden sidst spillet et par kampe. Sidste afsnit, der spillede vi jo mod Roskilde, hvor vi stod 0-0. Efter en kamp, der... Ja, det var ikke så god en kamp. Efter en kamp, der vandt vi 5-2 over, Thisted FC. Og så har vi vundet over Silkeborg 2-1. Så, jeg vil sige, målskårene i sidste kamp var Mensa, Røgkær med 2, Jumbin Park og et selvmål. Og Silkeborg-kampen, det var Mikkel Knudsen og Frederik Møller, der scorede et selvmål. Så dagens kamp, det blev mod HB Køge, som ligger nummer 2. Det vil sige, at vi er i gang. Det er faktisk topopgør i dag, jo. Så det bliver jo spændende at se, om, hvordan vi, om vi kan fortsætte den gode stime. Det er jo tid, siden vi har tabt en kamp i hvert fald. Så nu gælder det bare at bygge videre på det her, vi er i gang i. Kommer med 2 sejre nu. Nu kan du også... Åh, oh, han var skadet. Det har jeg ikke lagt mærke til. 12 dage og 4 uger. Så nu gælder det om at bygge videre på den her sejr, vi har fået over, over Thisted. Så det er klart, at... ja. Det skal, der skal en sejr til for at holde den her topplacering, vi har. Jeg er lige i gang med at sætte startopstillingen. Den er ret... Hvad skal vi sige? Givet på forhånd det meste. Jeg tror, jeg sætter Mikkel Arke ind. Jamen, den nye har ikke rigtig slået til nu. Røgkær er lidt træt. Sælger Djokosen ind i stedet for. Så vi skal møde, som sagt, HB Køge. Vi ligger pt. Nummer 1. Lige point med Køge. Vi har dog en kamp i hånden. Så er vi en kamp bagud i forhold til HB Køge. Så det er jo positivt, kan man sige. Det gør jo bestemt ikke noget, at vi mangler en kamp. Men vi er klar med kampen lige om lidt mod HB Køge. Ja, så er vi klar til kampen mod HB Køge. Og det er på udebane. Det blev en spændende kamp. Det var som sagt en topkamp. Så jeg håber, at... jamen, jeg kan kun håbe, at vi vinder. Altså, der er ikke så meget andet at sige der. Jeg tror også, vi måske er en lille favorit, hvis vi er heldige. Stop. Det går stærkt. Sådan der. Ja, man kan godt være lidt nervøs til sådan en kamp her. Olsen Johansen. Ligger den ind over for at bekøge. Kom nu ud til ham. Sådan, godt taklet. Øj, der er frispark. Madsen med frispark. Godt pareret af Ingvar Jonsson. Så er en Fischer. Ej, Skal du ikke aflede tilbage til målmanden sådan der, mand? For langt mere. H. Madsen. Johansen. Kom ud til jer. Nej. Hvad er man tæt på, det der? Jeg synes godt nok ikke, der sker særlig meget lige nu. Sjæl. Udmærket spiller Sjæl. Udmærket frispark. Emil Sjæl igen. Han er tæt på. Det var ugyre, det er en master. Nej. Det er skidt.
Det er ikke fordi vi spiller, altså, vi spiller ikke urimeligt dårligt. Jeg har bare ikke rigtig nogen af de helt store chancer eller noget. Nej! Kæmpe målmandsdrop. Og man får hulen da. Åh, for seven da. Jamen, hvor er det skidt, altså. Nu er vi rigtig presset, jo. Kom så. Damsgaard til Tingstedt. Ingen mere Jørgensen. Emil Sjæl. Lægger han ind over. Var ikke nogen til at samle op, altså. Grønning. Runde. Jamen altså, det er skidt der. Det er så skidt. For pokker da. Det er hver gang jeg optager en kamp, så taber jeg. Altså, nu skal det ikke, nu skal det ikke ind i en helt udmødelse der. Lad nu være. Nej! Og det kan ikke passe det, det skal være så skidesvært, altså. Nu er jeg simpelthen lidt vred her, altså. Nu skifter jeg godt nok lidt meget ud, men et eller andet sker der jo til. Kom nu da. Kom nu. H. Madsen. Få dem væk. Fisse samler. Nej! Det er da irriterende, altså. Tre 0 til Køge efter 60 minutter. Ej, de dominerer bare fuldstændig den her kamp. Vi har ikke noget at komme med overhovedet. Jeg ved ikke, hvad filen er sikker med. Jeg bliver ved med at råbe til spillere, men der sker bare intet. Intet. Nå. Nej, nej, nej. Det blev bare ved og ved og ved. Kom så, frem med den. Jamen altså. Det er klart den bedste løsning, Jonsson. Altså, at skyde den så langt frem, du overhovedet kan, så vi mister den deroppe. Det er klart den bedste løsning, altså. Kom så, boxhole. Fischer. Skal det løbes, skal det løbes, skal det løbes. Det var tæt på at være ude. Nej. Bunde. Jonsson. Bunde igen.
Mister bolden. Få de sætter tæsk. Få tæsk af HB Køge, altså. Af HB Køge. Sat så. Det er skidt. Det er meget skidt, det her. Vestergaard. Jamen, Park. Fischer. Åh, oh, ryk her. Åh, oh, nej. Et udenlignende mål kunne godt have, kunne vi dem godt have brugt her. Nej, hvor er det irriterende, mand. Kom igen. Nå, det er jo ikke fordi det på nogen måde er opmuntrende det her. 4-0 taber vi til HB Køge. Det er altså skidt. Det er virkelig, virkelig skidt. Og dermed mister vi førstepladsen i gruppen. Eller hvad hedder det? I ligaen. Nå. Jamen, der er ikke så meget andet at gøre, end at bare... ja. Prøve at komme videre. Vi kan sagtens nå det nu. Forhåbentlig. Det er træls nederlag, men... ja, det er da bare... det er da bare ikke noget at gøre ved, altså... jeg må få nu af til evig tid, men... det nytter da bare heller ikke noget. Tak fordi I så med. Jeg må bare gøre det bedre til næste gang. Der er ikke så meget andet at gøre. Giv jer det godt. Hej hej.